Fra den dag, jeg startede på apoteket, sad du der på din taburet, ligesom du ønskede det. Som en slidt Che Guevara med en iskold snabelvand i hånden. Sommetider med de rødbrune dråber efter en nylig sunket Havana Club, som perler i dit ikoniske overskæg, der også fungerede som en ret fin middagrabat i dit furede ansigt. Ligesom vi gerne vil huske dig. Det var sgu altid lidt som at være med i en film, når du sad i baren. Nogle gange dog en temmelig tung traver af en Piet van Deurs dokumentar. Befriet for al dramaturgisk sammenhæng, når den totalt tilfældige façon sneglede sig af en støvet og usandsynligt ligegyldig villavej i Søborg til den nåede en enten glemt eller uddateret pointe. Men andre dage var det en film om en karismatisk oprører. En film, der med sine lange monologer om et liv med oplevelser i en sådan grad, vi andre kun kan drømme om, kunne fortrylle de hypnotiserede påhørende. En altid tilstedeværende skikkelse, der som ingen anden var et billede på et ideal om netop det oprør, vi på så mange måder stræber efter. En film om en mand, der prøvede at være anarkist, men droppede det igen. Der var sgu for mange regler. Svend, det var røvtur, at du skulle dø så tidligt. Men ærligt talt, ingen overraskelse i det store hele. Ingen, jeg kender, har levet så benhårdt som dig og overlevet så længe. Du var sgu en rockstar, en diva, og nu fik du den ultimative opmærksomhed. Os jævne folk får en livsstilssygdom og lider i nogle år, før vi ender på et plejehjem med en død pik og folk til at tørre os i røven. Men ikke dig, Svend. Du skulle selvfølgelig spille slutscenen i din film så dramatisk som muligt. Hvem der ikke ville ønske sig at dø hurtigt af en hjerneblødning, siddende på sit stamværtshus, omgivet af mennesker, der alle sammen elskede og respekterede dig. Og sikke en film, du efterlader os andre at genfortælle. Ingen tvivl om, hvem hovedpersonen var. Og ingen tvivl om, at du stadig vil tiltvinge dig vores opmærksomhed fra tid til anden, om vi vil det eller ej. I det mindste kan vi selv bestemme, hvornår den her film slutter. Tak for alt, Svend, fra undertegnet og fra Blågårds Apotek. Skål!